Hej hej, her kommer nu en lille video om, hvordan jeg udleder formlen for den eksponentielle sammenhæng, og hvordan jeg finder a og b. I opgave 1, der skal jeg altså udlede formlen for den eksponentielle udvikling, der går gennem punkterne 2,1 og punktet 5,27. Så altså, mine punkter, det er jo x, y koordinaterne, og formlen den hedder altså f, eller x er lige med b gange a i x'ene. Og jeg starter med at tage mit y-koordinat og sætter ind på y's plads. Det står her. Og derefter der hedder formlen så 1 er lige med b gange a i anden. Fordi a, det er så mit x1-koordinat. Og herefter så tager jeg så mit y-koordinat og sætter på y's plads. Jeg gør det samme, som jeg gjorde lige ovenover, og så hedder formlen så 27 er lige med b gange a i femte, og femte er så mit x2-koordinat. Derefter så dividerer jeg udtrykkene med hinanden, så der står 27 delt i 1 lige med b gange a opløftet i femte delt med b gange a opløftet i anden. Og det giver så 27, som så er lige med a i tredje. Og for at finde a, altså isolere a, der tager jeg den tredje rod af 27, og det vil så blive mit a, så derfor er a lige med 3. Og i opgave, så skal jeg finde b, hvor jeg så starter med at tage mit y-koordinat, som er 27, og så hedder formlen b gange 3 i femte. Og femte det er stadigvæk mit x1-koordinat, eller x2 slået. Og så siger jeg 27, det er lige med b gange 243, som så gav det her. Så dividerer jeg udtrykket og siger 27 delt med 243, som så giver 0,11. Og derfor er mit b så 0,11. Så formlen kommer til at hedde y er lige med 0,11 gange 3 i x'en. I opgave 2, der skal jeg så udlede formlen for fremskrivningsfaktoren for den eksponentielle udvikling, der går gennem de generelle punkter x1, y1 og x2, y2. Og jeg skal udlede formlen for skæringen med y-aksen, som så er b. Så jeg gør ligesom ovenover, men her er det bare med de generelle punkter. Og jeg starter med at sige y1 er lige med b gange a i x1'ene. Og det gør jeg også ved det andet punkt, så det hedder y2 er lige med b gange a i x2. Jeg scroller lige lidt længere ned. Og så dividerer jeg altså udtrykkene med hinanden igen. Så der står y2 divideret med y1 er lige med b gange a opløftet i x2'ene. Og divideret med b gange a opløftet i x1'ene. Og for at så kunne finde a, der skal jeg isolere a. Og det gør jeg ved at tage den x2 minus x1 med rodet af y2 delt med y1. Og det vil så give a. Og så for at finde b, så skal jeg dele y1 med a opløftet i x1'ene. Og så kan jeg så finde ud af, hvad b er. Så derefter kommer udtrykket til at hedde y er lige med b gange a i x1'ene. Som også er formlen for den eksponentielle udvikling, der går gennem de generelle punkter. I opgave 3, der skal jeg så bestemme forskriften for den eksponentielle udvikling, der går gennem punkterne, ligesom i opgave 1, 2,1 og 5,27 ved at anvende formlen fra opgave 2. Og når jeg så har sat de punkter ind i formlen, jeg også brugte i opgave 2 med de generelle punkter, så kan jeg se, at det hele stemmer overens. Men ligesom i opgave 1, så bliver a altså 3, og b bliver 0,11. Og det har jeg jo forklaret ved, at jeg isolerer a på den måde, at jeg tager den tredje rod af de 27, og så får jeg så a. Og b, der dividerer jeg så de 27, som er mit y-koordinat, med a, som så gav 243, og det giver så 0,11. Så derfor kommer forskriften til at hedde y er lige med 0,11 gange 3x'ene. I opgave 4, der skulle jeg
Ja, står der. Der skal jeg se, hvordan Thorleif og Yrsas løn kommer til at se ud. Og jeg kan se her på mit lille billede, at Thorleifs udvikling i hans økonomi, det er en eksponentiel udvikling, og Yrsas, det er en lineær. Og Thorleifs forskrift, den hedder y er lige med 17.000 gange 1 plus 0,0115 i x'ene. Og det er jo så en eksponentiel udvikling. Og Yrsas hedder y er lige med 101,1 opløftet i x'ene plus 18.000, som så er en lineær udvikling. Og der hvor de krydser hinanden, det er der hvor Thorleif han så tjener flere penge end Yrsa. Det vil jeg sige lige her. I opgave 5, der skulle jeg se på udviklingen i en sø af fisk, og mit skema, det er her, som viser fiskearterne, hvordan de har ligesom udviklet sig over de 5 år, fra 1990 til 1995. Og der kan man se, at det er en eksponentiel udvikling. Og det var det, jeg havde. Så slut herfra.